Jeg hedder Søren Winther Hansen. Jeg er direktør i Vesops. Vesops, det er et firma, som arbejder med at reducere CO2-udledningen fra skibsfart. Generelt så henter vi store besparelser på de skibe, vi er ude på. Vi har for nylig haft en krydstogtserie, hvor vi lå omkring 30% besparelse. Og de har faktisk implementeret en del af det, vi lavede for dem her i foråret, og har lavet en plan for de næste 5 år, hvad de vil gøre ved deres skib for at forbedre dem. Så der er store potentialer, og så selvfølgelig så siger vi også, at vi er nødt til at holde øje med, om I nu også forbedrer jer. Så vi tilbyder dem en løsning, hvor vi følger skibet efter, at det bliver optimeret, og så ser vi på, om de forbedringer de nu også holder. Den værdi, vi skaber for vores kunder, det er, at der bliver en øget fokus på reduktion af CO2-udledning fra skibene. Vi skaber den forståelse både på rederikontoret, i operationen og i den tekniske management, men også ude ombord, hvor vi har nogle samtaler med besætningen om, hvad de gør i forhold til at gøre skibet mere energieffektivt. Vi prøver på at formidle til rederiet, at det er en samlet opgave for både rederiet, men også for besætningen, fordi et er den hele tekniske setup, den anden er, hvordan opererer man skibe, og det er besætningen, der gør det. Så hvis det kunne have en interesse for jer, og I vil høre mere om mulighederne, som vi kan tilbyde, så er I velkommen til at ringe. Vi er klar.